Jeg vil lige vise, hvordan man kan lægge nogle matematikopgaver ind på TechVideo SDU.dk. Og det jeg har nu, det er en opgavefil, jeg har lavet i LaTeX. Og oversætter man den, så skal jeg lige se, om jeg kan grave det tilhørende dokument frem. Så får man følgende PDF ud. Lige at mase den helt ind for skærmen. Sådan der. Hvor man kan se forskellige opgaver omkring og få simple udtryk med brøker. Så der er en opgavetekst, der er et svarfelt, og der er hints til den her opgave. Og tilsvarende fortsætter det med de andre opgaver. Og den måde dokumentet her er skrevet på, det er i LaTeX med det markup, der er lavet herover, med at man har en begin exercise og der så bliver sluttet af en end exercise, og inde i den, der har man titlen på opgaven, hvad den studerende skal gøre i opgaven, altså hvad er det for en opgave, der skal løses, hvad svaret skal være, det bliver givet i sådan en answer box her, og så for hver hint, man gerne vil have med, så er der sådan en backslash hint, der siger, jamen, hvad er hintet, den studerende skal have. Så hvis vi lige får de her to ting til at matche, så har vi simplificering 1-1. Så det var titlen heroppe. Og så er hvad opgaven går ud på at reducere det her udtryk. Det var det, der var givet her. Og så hvad er svarfeltet? Den er 2 plus b delt med a. Altså 2 plus brøken af b i tælleren og a i nævneren. Og så har vi to hints med forskellige matematiske udtryk, som matcher heroppe. Og det sidste hint, det er det, der skal stå i svarfeltet. For at komme videre med det her, så konverterer man LaTeX-filen her til noget, der hedder JSON. Det ser ud på den her måde. Og når man først har den her JSON-fil, så markerer man hele filen og siger kopier. Eller copy to clipboard. Og så går man ind på TechVideo-siden, hvor man er inde under kursusadministration. Og så har man fundet det fag, man gerne vil lægge materiale op under. Jeg vil gerne lægge det op her i underviser introduktionen til TechVideo. Jeg vil gerne lægge det op under feltet, der hedder opgaver. Så jeg kan gå ind under den her, og så kan jeg sige tilføj skriftlig opgave i det her modul. Så det prøver jeg at gøre. Og så får jeg et nyt skærmbillede her, hvor der er en knap heroppe. Så hvis jeg peger på den, så siger den måske import. Men klikker jeg på den, så kommer jeg i hvert fald et sted hen, hvor jeg kan indsætte JSON-koden for opgaven. Vi har igen, at det er den her simplificerende 1-1, med at vi skal reducere det her udtryk og så videre. Så ser det lidt anderledes ud i forhold til LaTeX-filen, fordi tingene skal kodes på en bestemt måde. Scroller man så ned i bunden af den her side, det er al teksten, der skal til at definere alle opgaverne, så er der en importer-knap. Trykker jeg på den, så bliver opgaven hentet ind i TechVideo-systemet. Det er ikke gemt endnu, men nu har vi mulighed for at se, jamen, hvordan ser opgaven ud. Fungerer det rent faktisk? Og det kan vi gøre ved at trykke på en af opgaven hernede. Vi tager bare den her simplificering 1-1. Prøv lige at komme ind på, det var simplificering 1-1. Og så har vi opgaveteksten, som den står her. Og så kan vi se ind under forhåndsvisning, hvordan ser vil opgaven se ud på TechVideo, når den bliver vist frem. Så der har vi reduceret udtrykket. Den tror jeg har en chance for. 2a delt med a, det giver 2-tal, og så er b delt med a, det giver b delt med a. Og så kan jeg få lov til at tjekke svaret. Det bliver godkendt. Og har jeg skrevet et eller andet, så brokker den sig. Og jeg kan også folde de hints ud, jeg er interesseret i. Så det fungerer fint. Så kan vi hoppe tilbage, og så kan vi sige gem øvelse. Så får vi at vide, at opgaven er blevet gemt. Og så kan vi gå tilbage til course management delen i TechVideo og se, hvordan opgaven ser ud. Og den burde vi så være i stand til at finde hernede under underviser introduktion til TechVideo, altså vores kursus. Og så det modul, vi har lagt den ind under. Og så har vi nu en ny opgave, der hedder forenkling og udtryk med brøker. Og den titel, det er faktisk den, der er hentet her fra opgavefilen i LaTeX, hvor titlen er forenkling og udtryk med brøker. Så på den måde hænger det hele sammen, og så lad os se, om den rent faktisk er
kommet frem herude på siden. Så vi finder den her underviserintroduktion til tech-video. Vi kan finde modulet om opgaver, og så har vores forenkling udtryk med prøver. Og det var den opgave, vi havde lagt op. Herinde er der også mulighed for at vælge at... Altså det er lige præcis det, at de studerende ser, så de kan vælge, hvad det er for en delopgave, de gerne vil arbejde med. Og den vi så nærmer på før med 2A plus B delt med A. Det kan vi så prøve af i den live udgave her. Det ser ud til at fungere, og vi kan køre videre til den næste delopgave. Så det er det, der skal til for at tage en opgave, man har defineret i LaTeX, og efterfølgende konverteret til JSON, og så få den ind på hjemmesiden og se, at det rent faktisk fungerer.